Go. Hun tager tid på, i hvor lang tid jeg kan holde min ballon op. Jeg har lige fundet ud af, at det er ret dumt, men nu er jeg bare for stedig. Det tager tid på hvem, der hurtigt føler sig dumt. Du har slået din arm væk på et minut nu. Jeg er klar over, at Monika kilder mod armen. Det er lige meget. I skal støtte mig i det her. Det kunne være en verdensrekord. Det skyer. Du må ikke distrahere mig. Kom hen. Du skal bare slippe ballonen og så Smid nu de her chili-marks efter. Ej, nu er jeg bare for stedig. Du kender mig ikke. Du ved ingenting om mig. Nu holder jeg min ballon op overhovedet. Ej, det er totalt racistisk at tro, at vi ved. Så er der næsten gået et minut. Det minder mig lidt om, at jeg så en dokumentar over en inder, der holdt sin højre hånd og hårhoved i over 7 år. Det er en stor idol i vægten. Nej, det var noget med, at han mente selv, at han havde fået en åbenbaring af den der Gud, der de har. Og han ikke skulle sænke hånden. Og så efter 7 år skulle han sænke den. Og lige præcis, da der var gået 7 år, så ville han sænke den, men det kunne han ikke. Fordi den var bare, knoglerne og muskler var helt ødelagt. Så han blev ved med at sådan holde det. Vi skal have rundt i Tyskland, ikke? Goddag. Ej, han var altså. Det er fandme noget dumt noget. Det stod bare sådan. Ej, det er godt nok. Det er jo åndssvagt. Og det er det mindst lige så meget åndssvagt. Ej, ikke noget, det kan være en aften. Ja, Nej, 7 år, jeg tror jeg ikke. 2 minutter. Kan jeg ikke få armen ned igen? Om hvis I kan slå mig, så er det fedt nok. Nej, altså ikke. Ikke sådan, ja. Du ved, du skal holde det godt. Det bliver jo kun hårdere og hårdere, hvis I fortsætter. Ja, fordi vægten, den tror jeg på dig. Vægten af ballonen, den bliver bare ubærlig efter 14 dage. Alt det lugter i den. Kommer til at gøre så over for de skuldre næste 3 uger. Den bliver jo tungere. Bjørn, er det ikke noget af det mest åndssvage? Nej, jeg synes, det er meget fint, fordi det matcher til Og ikke mere åndssvagt. Der var det ikke koldt. Du tager tid på mig. Ja. Må jeg gå på toilettet? Nej. Kun hvis du gør det væk, så var Det kan jeg godt. Og hun skal stadigvæk tage... jeg kommer hjem, og jeg holder det. Monika skal stadigvæk tage tid på mig, det. Ja, det er fint nok. Jeg holder den, og Monika tager tid. Du holder den der, det er du vel så. Du er snød. Okay. Hvad? Du er snød. Nej, jeg skulle klø mig på skridtet. Det er rigtigt, det må man godt. Nej, det Den er er- fint, at de heller ikke den. Den skal bare være over hovedet. Min ballon skal bare være over min hoved. Så kan du jo bare tække det først. Det mærkelige det hele er, at folk tager billeder af det her. Altså, der skal så lidt til at underholde pøblen. Ja, Det er mainstream, ikke? jamen, han er ikke kørt. Hold med ballonen, mand. Nå, men så sådan lige på YouTube. Skal vi kaste ballonen ud? Ja. Hvad med de andre? Talent! Nej! No! Come on, guys. Jeg bruger for lidt støtte her. Moralsk opbakning. Ja. Når du har som helst synes, det er halvandet lang super til det. Skål, Allen. Skål. Skål, Allen. Skål. Hvad vil han med sidste? Nej, jeg kan ikke den der. Op i næsten på. No! Allen, over hovedet. Overhovedet med ballonen. Overhovedet med ballonen. Det er dumt. Taber nu. Det er ikke overhovedet, det der. Nej! Jeg kunne ikke tage presset mere. Hvor lang tid var det? 4 minutter og 20. Hvor meget? 4 minutter og 20. 4 minutter og 20. Er der nogen, der kan slå mig? Ja. Altså, Rimelig dårligt.